Historien om Bobs kontorinventar. Her ser du Bob. Han er virksomhedsejer og driver en butik, der ligger med en rigtig god placering i storbyen. Bob har haft sin virksomhed i 7 år og har en etableret forretning. I Bobs butik sælger han kontorinventar og kontorartikler. Gennem de 7 år, Bob har drevet forretning, har han fået en ret stor kundekreds. Han kender mange mennesker og har en god portion kunder, men han døjer desværre en del med, at han en gang imellem mister sine ellers trofaste kunder til sine konkurrenter. Han har i øjeblikket en stor konkurrent, der hedder Madsens Kontortilbehør. Forretningen er ikke meget større end hans, men han mister sine kunder, fordi Madsen er meget aggressiv med markedsføring. Han er både i tv, dagblade og også meget aktiv på internettet, og han bruger en god del af sine penge på at få kunder i butikken. Bob har længe gået og tænkt over, hvordan han kunne få nogle flere kunder, eller hvordan han måske holder på de kunder, han allerede har, fordi Bob har ikke den samme økonomi til at markedsføre sig, ligesom hans konkurrenter har. Han har fået en god idé, og det var, at han ville være på internettet og have en webbutik. Men Bob ved bare, at det er meget dyrt. Hans største bekymring er nok, at han ikke er særlig god til computer, og heller ikke har tiden til at stå for det, da han har rigtig meget at lave i sin butik. Til Bobs store hjælp er der kommet en løsning. Løsningen hedder Shopify. Shopify går simpelt og enkelt ud på, at du får lavet den bedste, nyeste og mest salgseffektive webshop. Shopify er lavet ud fra den idé, at det skal være simpelt og lige til. Det er samtidig lavet sådan, at du undgår store omkostninger og en masse bøvl. Bob kan indgå et partnerskab med en virksomhed, som er den bedste til det, de gør, og samtidig kan Bob bare koncentrere sig om sin forretning, uden at tænke på, hvordan det går med hans webshop, der tjener penge. Hvordan kan han det, tænker du nok. Det kan han, fordi Shopify driver og håndterer hele webshoppen fra start til slut. Når forbrugeren lægger en ordre i kurven, sørger Shopify for, at ordren bliver behandlet og håndteret korrekt efter de gængse e-handelsregler og betingelser. De holder også styr på, at alle ved, hvad de skal gøre, og forventningsafstemmer med forbrugeren. Samtidig bliver der sendt en e-mail til Bob med en tjekliste, så han ved, hvad ordren skal indeholde og hvor den skal sendes til. Han skal således kun forholde sig til at åbne en e-mail, læse hvad der står, og pakke samt sende ordren med posten. Og pakken kan endda blive hentet direkte på Bobs virksomhedsadresse, så han ikke engang skal gå på postkontoret. Det bedste ved det hele er, at Shopify kun får betaling, når der kommer nogle ordre igennem webshoppen. Lyder det ikke smart? Bob han valgte Shopify, og nu bliver hans trofaste kunder i butikken, da de altid kan handle hos Bob, også selvom han ikke står i butikken. De finder ham nemt på internettet, og de kan handle hos ham hjemme fra sofaen, når der er noget, de kommer i tanke om, de mangler. Bob tjener en del flere penge i sin forretning, og det begyndte at gå rigtig godt igen. Han er rigtig glad, da han kan betjene sine kunder, uden han selv skal rode med en masse, han ikke ved noget om. Kunne du tænke dig, at din forretning udviklede sig lidt ligesom Bobs? Så inviter os til en kop kaffe, hvor vi kan tale sammen om muligheder og løsninger. Det er helt sikkert muligt at hjælpe dig til flere ordre i butikken. Ring til os, så hjælper vi dig til vækst på internettet.